og velkommen til mit webinar i dag, hvor jeg vil fokusere lidt om, hvordan vi arbejder med medarbejderne i min forandringsproces i 2 forskellige virksomheder. Jeg venter lige et par minutter med at gå i gang, så at vi har det sidste med. Ja, velkommen til dagens webinar. Jeg tænker at tale cirka en halv time, fortælle lidt om de forskellige ting, vi gjorde i forhold til at involvere medarbejdere i de forandringsprocesser, jeg har været i gang med. Og hvis I har lyst til at stille spørgsmål enten efter det eller imens, så er I velkommen til at skrive i chatten, så skal jeg prøve at svare så godt jeg kan. Men for de, som ikke har været med før, så vil jeg lige have en lille bitte update i forhold til, hvem jeg er og hvad det er for virksomheder, jeg har arbejdet med. I ved jo, jeg er Eva Fischer, og jeg er helt grundlæggende uddannet sejlmagermester, og jeg har drevet sejlluft i Norge i 20 år, før jeg gik ind i vores families virksomhed. Og vores families virksomhed, det var Monata. Monata er, som mange af jer nok kender til, en firma, der leverer varmefordelingsregnskaber og producerer varmeforderingsmålere. I tillæg så har jeg også været i Alfa Elektronik, hvor jeg var inde som både konsulent og bestyrelsesformand eller leder, efter at jeg var færdig på Monata. Ens med begge virksomheder var, at de stod i en ret prekær situation, når jeg kom ind. De var begge to meget, meget tæt på konkurs, og vi var nødt til at tage nogle ret store greb for at få de tilbage på banen, for at ikke de skulle blive lukket ned. Og sidste gang jeg holdt webinar for cirka en måned siden, så fortalte jeg om ligesom alle de forskellige ting, vi gjorde, og meget om tilstanden i virksomhederne, og der fik jeg en del spørgsmål tilbage i forhold til, hvordan det var, vi involverede medarbejderne. Så det vil jeg prøve at gå i dybden med i dag. Ens for begge virksomhederne var, at de var fuldstændig tomme for likviditet. Så en ting er, at man godt kan køre med overskud i en virksomhed, men hvis der ikke er nogen penge i banken eller til at betale lønninger og sådan noget, så er det nærmest det er et væsentligt større problem. Og vi havde banken på nakken begge steder, og meget korte mellemrum mellem de møder, vi havde med bankerne i forhold til næste step. Hvilket jo selvfølgelig også gør, at det er vigtigt at have et godt samarbejde med banken, så det stoler på, at man faktisk kommer videre. Men ens for begge virksomhederne var, at vi fuldstændig i opstartsfasen med den her forandringsproces lavede en workshop med medarbejderne. Der var lidt forskelligt på, hvordan vi gjorde det, men så jeg vil skitsere, hvordan vi gjorde det i Alfa Elektronik, som var den sidste, jeg arbejdede med. Der havde vi en workshop over 2 dage,
og vi inviterede 20 medarbejdere med, inklusiv selvfølgelig, eller i tillæg til selvfølgelig ledelsesgruppen. Og i de 2 dage så arbejdede vi med de lavest hængende frugter, altså de ting, som man kunne gøre for at forandre noget rimelig hurtigt. Både likviditetsmæssigt og bare en forandring i produktionen eller andre ting. Og vi arbejdede med virksomhedens grundlæggende værdier, fordi det er også vigtigt at forstå, hvad det er, at virksomheden er funderet på, og hvad det er, man ligesom ikke grundlæggende kan forandre på, fordi det er det, virksomheden lever af. Og det var vigtigt at have de 2 ting i samme rum, fordi så man ikke begyndte at forandre på noget af det, som måske ikke ville være særlig smart. Den første dag så arbejdede vi med de lavest hængende frugter. Vi arbejdede i 4 grupper. Først så var det bare en helt enorm bunke af gule sedler, post-it. Det er der sikkert rigtig mange af jer, der har arbejdet med eller været i nærheden af før. Og så blev de sat op på væggen, og så fik vi fordelt dem i forskellige grupper, så de passede ind i emnefelt i forhold til de forskellige områder, man kunne forandre på. Og så fik grupperne lov til at arbejde med de her forskellige emner. Hvert bord sit emne, og efter en time så flyttede en person så videre til det næste bord, så de kunne komme med input fra, hvad de andre havde arbejdet med, og også få forklaret, hvad det var, man havde lavet på det her bord. Sådan fortsatte vi ud over dagen. Da vi var færdige med den dag, så delte vi ind 4 grupper i 4 emner, og så fik de her 4 grupper lov til at arbejde med hver sit område fremover de næste 14 dage. Selvfølgelig ikke hele tiden, men de havde nogle møder indimellem, hvor de både arbejdede sig imellem og også havde tilgang på både personer i ledelsen og tilgang på mig, hvor de kunne gå ind og spare og finde ud af, hvordan det skulle sætte op i forhold til, hvor lang tid det ville tage at implementere de her forandringer, og hvor meget effekt det ville have, om det havde en effekt, om for eksempel nye ting, man kunne gøre, osv. Og det var spændende på forskellige måder, både fordi at medarbejderne blev ekstremt engageret. Vi lærte rigtig, rigtig meget om virksomheden, og hvor man også i andre processer kunne tage fat på længere sigt. Og vi lærte også rigtig meget om, medarbejderne lærte rigtig meget om, hvordan man angreb et sådan projekt, ligesom, fordi de pludselig måtte arbejde med, hvad det havde af impact, indkøbspris og hvor meget man sparede i arbejdstid, hvis man forandrede noget, og om det ville forlænge produktionstiden, hvordan det ville fungere ud til kunden. Så de blev helt klart nærmere tilknyttet til virksomheden. Så det var en af de måder, vi arbejdede på. Som jeg sagde, så arbejdede vi ved siden af også med værdierne i virksomheden, og det var dag 2 på workshoppen, hvor vi ligesom fik sat ord på, hvad er det vi vil, og hvad er det grundlæggende skal være, og hvordan er det vi arbejder ud fra, som også var noget, som man kunne sprede ud i organisationen. Jeg vil sige, at i den aller vigtigste værdi i Brunata var retfærdig fordeling af energi til alle beboere. Så retfærdighed var et ret stort værdigrundlag i Brunata. I Alfa Elektronik så var det nogle andre ting, fordi det var en anden type virksomhed og havde et andet forhold med kunderne. Det næste vi havde, det havde man haft i Brunata længe. Det var fredagsmorgenmøder 1 gang om måneden for alle medarbejderne og 1 gang om ugen for afdelingerne. Men vi fik det fokuseret til at være mere, at man interagerede mere, at det ikke bare var nogen, der stod og fortalte, hvordan tilstanden var, men at man også kunne stille spørgsmål, og man kunne komme med forslag til, hvad man havde lyst til at tage op på møderne. Og det er klart, at i starten så tog det lidt tid før, at folk
begyndte at stille spørgsmål, men efterhånden, som man ligesom fandt ud af, at der faktisk blev lyttet, så blev det også en meget, meget mere aktiv måde at involvere medarbejderne på. Så på fredagsmorgenmøderne, der var en gang om måneden, så handlede det meget om de lidt større, altså de lidt store ting med, hvordan ser det ud med likviditeten, har vi nået vores mål i forhold til levering af varmefordelingsregnskaber, har vi, hvordan følger vi budgettet og sådan nogle ting, men også mindre ting som medarbejderne, også i tillæg til de her lidt overordnede ting kunne stille spørgsmålstegn, men også andre ting, som de havde lyst til at stille spørgsmål eller fortælle om. Og så havde vi morgenmadsmøder de andre fredage, som ikke var den her store, hvor alle var med. Og der var det morgenmadsmøder i de forskellige afdelinger, som i udgangspunktet havde været kun for afdelingerne, og det havde været lidt, okay, hvad skal du lave i weekenden, og så videre. Men nu blev det ligesom fokuseret på Brunata, hvad vi lavede, hvad var næste uges projekter, i tillæg til, at man kunne invitere folk fra andre afdelinger til at komme og fortælle, hvad de lavede. Hvilket også havde en kæmpe stor værdi, fordi vi så pludselig fik en forståelse af, hvad de andre afdelinger lavede, men man havde måske en udveksling i forhold til, hvordan man kunne hjælpe hinanden, som gjorde, at der også blev tabt mindre mellem stolene, og simpelthen også basic gjorde, at man blev bedre kendt. Det var en virksomhed i Danmark på det tidspunkt med ca. 250 ansatte, så det er klart, at der var mange, man måske nok havde set på gangene, men aldrig havde snakket med. Så det gjorde også, at virksomheden, man kan sige, mentalt blev mindre og mindre, selvom den havde en stor størrelse af mange medarbejdere. Der blev også indført, det kom sådan lidt hen ad vejen, og jeg ved ikke rigtig, hvem det var, der fik idéen, men der blev indført dates, eller en dating service i frokostpausen, hvor man kunne invitere forskellige mennesker, som man havde lyst til at spise frokost med, for at man kunne gå lidt mere i dybden om, hvad de lavede. Det kunne være, at der var en i logistikafdelingen, som havde lyst til at snakke med nogen i produktionsafdelingen, fordi de havde hørt om et eller andet, som de var i gang med at ændre måden man producerede på, eller udviklingsafdelingen var måske i gang med et projekt, som der var en, der havde kommet til at sige nogle ord om, som en anden var blevet lidt nysgerrig på. Så det var ret interessant, at du havde ligesom de her en-til-en møder i frokostpausen. Og så var der selvfølgelig ud over alt det her, de almindelige mus-samtaler. Det som vi var meget bevidste på i starten, det var, at der i en meget, meget, meget lang periode havde været at der i en meget, meget lang periode havde været lidt dårlig lydhør fra, eller ledelsesgruppen havde ikke rigtig lyttet til medarbejderne, der havde været en kæmpe stor frustration i forhold til udfordringerne, som var. Så der sker der lidt det, at man som medarbejder bare bliver, ja, okay, så arbejder jeg bare, så får vi se, hvad der sker, hvor lang tid det går, jeg gider ikke at sige mere. Så da vi først gik i gang med at spørge, så skulle de også ligesom være tryg på, at vi faktisk gad at høre. Jeg har fået et spørgsmål her fra Allan Maleren i forhold til, hvordan vi valgte, hvilke folk, der skulle med på workshop. Og det er rigtigt, at det lyder som om det var et udvalg og ikke hele virksomheden. I Brunata så var det afdelingerne selv, som bestemte, hvem der skulle være med, og vi sagde, at vi inviterede 2 medarbejdere fra hver afdeling ind i gruppen. Og i Brunata så arbejdede gruppen som helhed over længere tid, sådan så at når vi havde møder, så kunne de gå tilbage i afdelingen, præsentere, hvad vi havde snakket om, og få noget med tilbage, hvis der var andre, der havde lyst til, at der var noget, der skulle tages op. I Alfa Elektronik så var der ikke så mange medarbejdere. Vi var 47 medarbejdere, det var cirka halvdelen af medarbejderne, som blev med. Og det var en kombi af, at de foreslog sig selv eller foreslog hinanden, plus at ledelsen foreslog. Så tak for spørgsmålet.
Vi havde også altså det her med at få bygget op tillid mellem ledelse og medarbejdere. Man kan sige, i specielt Brunata, så havde man den både heldige eller uheldige situation, at vi stod uden ledelse. Og det gjorde også, at man på en eller anden måde kunne starte lidt på nyt. Så man godt kunne gå ind og sige, jamen nu er vi faktisk nogle andre mennesker, og vi vil gerne høre på, hvad I siger. I Alfa så startede vi op med den ledelse, der var, og af forskellige årsager, så skiftede ledelsen ud. Blev ledelsen skiftet ud hen ad vejen. Og det gjorde det bare, altså hvis man først er kørt ud af en dårlig retning, så kan det virkelig være, der skal man virkelig være dygtig, både som medarbejder, men også som leder, for ligesom at sætte sig selv til side, og tro på, at det her er noget, vi kan gøre sammen, uden at man mister ansigt eller autoritet. Jeg tænker, noget af det, som var interessant i forhold til, når man ligesom fik knyttet medarbejderne tættere på, så fik man også nogle en nærmere kontakt og en større tillid fra medarbejderne, så det gjorde også, at vi fandt ud af, at der foregik nogle ting i Brunata, som måske ikke var så hensigtsmæssige, og som egentlig også peger på, hvordan man, når man nu skal gå i gang med at implementere, at det bliver gjort på en struktureret måde, og det bliver gjort planlagt fra ledelsen, selvom det er medarbejderne, som kommer med planen, og det kan man jo selvfølgelig, og det er vigtigt at berømme, akkurat det, hvor tingene kommer fra, men at det bliver implementeret på en måde, sådan så at virksomheden kan tåle det, og det ikke går ud over kunderne. Og vi så i Brunata specielt, at vi havde med teknikerne, alle dem, der var ude og montere målere eller aflæse målere, at der var nogle grupper af dem, som havde fået lov til at planlægge deres eget arbejde før i tiden, fordi man tænkte, at det var smart. Og det var det sikkert også helt i begyndelsen, men eftersom der ikke var så stort fokus på, hvad de lavede, og hvilket også er vigtigt, at man ligesom føler, at man bliver set, så blev deres arbejdstid kortere og kortere. Og jeg tror, at nogle af dem var nede på en 4 timer eller sådan noget, ud af en 8 timers eller 7,5 timers arbejdsdag, da vi begyndte den her oprydning. Og det er klart, at der er man i hvert fald gået fuldstændig forkert af, det er ikke medarbejderinvolvering, det er bare at give nogle medarbejdere en selvstændig rolle, som ikke bliver stødet nogen steder fra. Men der er ikke nogen tvivl om, at når vi fik fokus på det og fik rettet det op, så blev det også en større tilfredshed. Fordi det er jo pisseirriterende for nogen at gå i en virksomhed, hvor du ser, at andre kommer afsted med at ikke være en del af fællesskabet. Når vi, når vi skulle i gang med den her mistede tillid, så var det jo, der må man ligesom som leder virkelig vise, at det her er noget, vi vil, det er noget, vi står for, og det er noget, som vi virkelig sætter pris på, at I vil være en del af, sådan så man kan få de rigtige medarbejdere ind til at være aktive i det, og også sige, at de ligesom også tager en aktiv rolle i forhold til, hvordan man får overbevist resten af virksomheden om, at det her er en rigtig, rigtig fin vej at gå. Lige præcis den her lavt hængende frugt, der blev på en eller anden måde en opstart, fordi at vi var i en krise. Vi havde som sagt ikke nogen likviditet, og vi skulle have likviditet rigtig, rigtig hurtigt. Men det lavede en grundlæggende forandring i hele virksomheden, hvor det pludselig blev tilladt at gå til sin leder, eller gå til CEO, eller gå til sine kollegaer for ligesom at diskutere et problem eller en mulighed. Så det fungerede rigtig, rigtig godt. Og vi kunne også mærke, at når vi havde de her fredagsmorgenmøder, selvfølgelig de små, hvor man var vant til at sidde i afdelingerne, som ikke var så farlige at vise sig frem på, men også når vi havde de store månedsmøder, så
så blev folk mere aktive i at stille spørgsmål, og også provokerende spørgsmål, som kan være gode, selvom man synes, de er ubehagelige at få. I tillæg så havde begge virksomhederne bestyrelsesrepræsentanter fra medarbejderne, og det er jo noget, som jeg ved ikke, altså det er noget, som er blevet, når det først er blevet besluttet, og det er blevet besluttet for lang tid siden i begge virksomhederne, så kan man ikke stoppe med at have medarbejderrepræsentanter i bestyrelsen, før at det bliver bestemt af medarbejderne selv. Og med de, som arbejder med medarbejdere i bestyrelsen, så ved jeg også, at det bliver valgt. Der er et valg en gang om året, eller ud fra hvor lang tid de sidder, alt efter hvad der står i vedtægterne, blandt medarbejderne. Så det er medarbejderne, som vælger, hvem der skal ind i bestyrelsen, og hvem der har lyst til at stille op. Og for mig så synes jeg, at det er helt fantastisk at arbejde med medarbejderrepræsentanter, og i hvert fald lige så snart, altså hvis man kurser det i forhold til, hvad er det en bestyrelse skal lave, hvad er det for ansvar man har, når man sidder i bestyrelsen. Det er ikke medarbejderkampe, men det er, det er virksomheden, vi arbejder for. Så synes jeg, at man får et rigtig godt billede af, når du sidder med eksterne, som ikke har noget med virksomheden at gøre til dagligt. Du har interne, som er enten ejere eller ofte ejere, som i vores tilfælde også arbejdet i virksomheden. Og CEO og CFO er ofte inviteret med på møderne. Så der fik man ligesom input fra alle mulige forskellige niveauer. Vi havde nok i begge virksomheder fra ledelsens side, eller den ledelse, som vi arbejdede med undervejs. Nogle af dem synes, det var vanskeligt at have medarbejderne med. Og interessant nok, fordi at de var bange for, at de skulle begynde at sige noget, som de ikke havde lyst til at skulle spredes i bestyrelsen. Men for min del, så synes jeg, at lige præcis det var rigtig fedt, fordi der kunne vi jo ligesom arbejde med nogle ting, som ikke måske kom på bordet, hvis vi ikke havde haft dem med. Og det kunne være rigtig, rigtig vigtige ting. Plus at jo mere de blev vant til at sidde i bestyrelsen, så udfordrede de også både os som ejere og de eksterne medlemmer af bestyrelsen. Hvilket var ret interessant, fordi de jo selvfølgelig forstod mere af virksomheden, og hvis vi ikke havde forstået det, som var core business eller andre ting, så var det fint at lige få en forklaring, og i og for sig også blive sat på plads. Når vi så havde de her informationer, som vi havde fået, både i forhold til, når vi arbejdede med de lavthængende frugter, de ting, som ikke lige var lavthængende frugter, men som man skulle arbejde med på længere sigt, og havde set værdien i, at det var godt at arbejde sammen på den måde, så begyndte vi også at have panel, vi inviterede kunder ind, som kunne stille spørgsmål til alle mulige, og også fortælle noget om, hvordan at de opfattede Brunata, og hvordan de synes, at vores services var. Og der var nogle af medarbejderne også aktivt med til at høre, hvad vores kunder sagde, så de også kunne være med til at forstå, hvordan hvordan det føltes at være kunden, eller hvad man kunne være misfornøjet med, eller hvad man kunne synes, man kunne gøre anderledes, sådan så man kunne tage det tilbage i virksomheden. Før det blev struktureret så meget, som vi gjorde i hele forretningsprocessen, så var der en tendens til, at nogen havde snakket med nogle kunder, som syntes, at det kunne være fint at gøre et eller andet, og så blev det sat i gang, uden at der var blevet taget en struktureret beslutning om det, og uden at det var planlagt ind i et system, og uden man måske havde lavet en udregning om, hvad det ville tilføre virksomheden af værdi. Så der kunne være rigtig, rigtig mange projekter i gang, og nogle af dem kunne være gode idéer, men ikke lønsomme. Så der var jo også et ønske om at få
skrumpet ind, så man ligesom var fuldstændig sikker på, at det man lavede, det var også noget, som virksomheden kunne bære, og at det faktisk var en god idé, og det var noget, man kunne bruge til at bedre livet, hvis man skal sige det sådan, til flere end bare 2 kunder for eksempel. Og jeg tror lige præcis, det her er noget, som rigtig mange virksomheder slider med, og måske endda specielt startups, fordi at man føler, at ting går lidt for langsomt, og så kaster man sig i gang med alt muligt forskelligt, som man har hørt, det kunne være, det var en god idé, uden måske at sætte sig ned og virkelig lave beregningerne på det, for at sige, at det her vil have en værdi. Vi havde også i perioden medarbejdere tilfredshedsundersøgelser, som også var ret vigtige i forhold til at se, hvor vi var på vej hen, og se, om medarbejderne var glade for at være i virksomheden, eller om det blev værre og værre. Og på trods af, at vi havde ikke nogen, på trods af, at den dårlige tilstand virksomheden var i, så havde vi ikke nogen store fyringsrunder. Men det er klart, at der var jo folk, der blev bedt om at lave noget andet undervejs og forlade virksomheden. Og der var også nogen, der forlod den helt af sig selv. Men det gjorde faktisk ofte, at folk, altså der er jo ofte en årsag til, en person ikke skal være i en virksomhed. Og selvom man kan synes, det er en rigtig god kollega, eller man synes, det er ærgerligt at miste den person, fordi at den er rigtig hyggelig, så havde det faktisk ofte en positiv effekt, fordi at der kunne være nogle andre årsager til, at samarbejdet blev bedre med de andre i afdelingen. Det så vi også i forhold til specielt nøglemedarbejdere. Det er, altså, man har også i den her proces her, så kan det være vigtigt at finde ud af, hvem er det, som er jokeren, den der kan det hele i en afdeling, for eksempel med varmefordelingsregnskaber. Så var det fint at vide, hvem det var, der kunne gøre de vanskelige regnskaber, hvem der ligesom kunne arbejdsopgaverne hele vejen rundt, så at man altid havde en, man kunne kaste ind der, hvor det brændte allermest. Og så vi havde en liste af nøglemedarbejdere, som vi havde fået fra ledelsen i forhold til, hvem der kunne mest i de forskellige afdelinger, og hvem som ligesom var den, som var på en eller anden måde vigtigst, og som vi skulle passe rigtig meget på. Og hver gang, at der var en af nøglemedarbejderne, som sagde op sin stilling, så var der sådan en rimelig nervøsitet i forhold til, shit, hvordan skal det gå nu i den her afdeling, fordi at nu har vi jo ikke den her, som kan kaste sig ind og redde det hele, når at det brænder. Men sjovt nok, så hver gang, at der var en nøglemedarbejder, som stoppede, så blomstrede andre medarbejdere og gik ind og tog den rolle til at være aktiv og til at lære og til at udvikle sig selv. Og Allansbergen var om trivselsundersøgelsen var anonym. Det var den. Og den blev lavet, det var en ekstern trivselsundersøgelse, der kom. Der var inde, og det var der var en masse spørgsmål på skrift. Og ud fra de tilbagemeldinger, vi fik, så blev medarbejderne gladere og gladere for at være i virksomheden i den her forandringsproces. Og forandringsprocessen, det var en lang forandringsproces, den tog, eller semi-lang måske, men den tog 7 år, fra at vi var i total kriseberedskab, og i Bonatas tilfælde teknisk set var 1 måned fra konkurs, til at vi var kommet fuldstændig i mål med alle de forskellige forandringer, som vi lavede. Og vi lavede en undersøgelse hvert år. Og man kan så sige, at jeg tror, det er positivt at have en anonym trivselsundersøgelse, og afdelingerne var også store nok til, at lederne ikke kunne sidde og pege på, hvem der havde svaret hvad. Så de kunne være ganske ærlige i deres trivselsundersøgelse. Men jeg følte også, at, og det er jo selvfølgelig noget, som jeg kan føle, og som medarbejderne kan have en fuldstændig anden
en anden holdning til. Men at de blev mere og mere ærlige, og vi havde et ret godt samarbejde, og vi blev ligesom udfordret både på gangen og som sagt også bestyrelsen, og de turde at gå ind til deres ledere og sige fra om ting, de synes var forkerte, eller skulle gøres anderledes. Så ja, vi havde jo, når jeg siger, at vi havde den her 7 år lange forandringsproces, så havde man jo også på en eller anden måde tid til, i starten havde vi ikke så meget tid, der skulle vi agere meget, meget hurtigt, men i kraft af, at vi havde et ekstremt tæt samarbejde med banken hele vejen, uden at de gik ind og tog nogle roller i virksomheden, så fik vi også tiden til at implementere på en måde, som gjorde, at de ting, vi implementerede, var noget, som man vidste ville fungere også om 2, 3 og 4 år. I stedet for, at man bare kastede sig hovedkuls ud i noget, som skulle forandres rigtig, rigtig hurtigt. Så det var nogle af de værktøjer, som vi brugte i forandringsprocesserne, både hos Alfa Elektronik og hos Pronata. Det vil sige, at det var en meget hurtig på benene workshop i forhold til de lavthængende frugter, hvor i Alfa Elektronik så var det en workshop over 2 dage, hvor vi arbejdede med den ene dag de ting, man kunne gøre hurtigt for at få noget mere likviditet ind og for at forandre måden, man arbejdede på, hvis der var nogle måder, man arbejdede på, som var uhensigtsmæssige, eller ting, der blev produceret, som reelt set ikke rigtig havde noget på markedet at gøre. Hvor medarbejderne tog opgaven med videre de næste 14 dage og havde mødtes nogle gange for ligesom at udvikle forandringen, hvis man skulle sige sådan, at de havde et bestemt emne, og hvad man skulle bruge af tid, hvad det ville gavne virksomheden, og udregningen for, hvilken effekt det ville have. Og i Pronata så havde vi også en workshop, hvor vi kaldte ind 2 medarbejdere fra hver afdeling, eller inviterede ind. Og det her var så en gruppe, som mødtes flere gange, og jeg vil tro i løbet af et halvt år eller sådan noget, var den gruppe opgående, og gav os rigtig, rigtig meget input fra om hvordan virksomheden og tilstanden i virksomheden var. Så havde vi fredagsmorgenmøder for alle i virksomheden 1 gang om måneden, hvor det var lidt de store overordnede emner, som blev præsenteret og diskuteret. Og så havde vi fredagsmorgenmøde i afdelingerne de andre fredage, hvor at afdelingen spiste morgenmad sammen og kunne være kun dem selv, eller de kunne også invitere gæster fra andre afdelinger, som kunne komme og fortælle, hvad de lavede. Og som sagt, så var noget af effekten af det, at man blev mere tæt knyttet, og man også kunne hjælpe hinanden med, at ting ikke blev tabt mellem 2 stole. Og så blev der oprettet de her datingmøder i frokostpausen, som også var en rigtig god idé. Og noget, som jeg gjorde, når jeg var i Pronata i Danmark, jeg rejste frem og tilbage mellem Norge, jeg var i Danmark mellem 2 og 5 dage om ugen. Og jeg spiste altid med i kantinen, og jeg sad ofte ved forskellige borde, fordi jeg tænker, at hvis man flytter lidt rundt, og man bliver lidt kendt med sine medarbejdere, så bliver man også kendt med virksomheden, fordi det er tit i frokostpausen, de nærmeste udfordringer lige dukker op. Det, som de arbejdede med lige før de gik til frokost, som gav nogle problemer eller et eller andet. Eller også så blev man bare kendt som mennesker og snakket om netop, hvordan det går derhjemme. Og det synes jeg, at vi fik. Altså, der var ikke sådan angst over, at nu kommer hende der styrelederen og ejeren af virksomheden og sætter sig ved vores bord. Det bliver pinligt.
Jeg synes, at der var en sådan god stemning rundt det, og det er klart, at det tager et stykke tid for at skabe det, men jeg synes, at det har en kæmpe, kæmpe stor værdi. Så det er et hint om, at det kan være rigtig godt at tage den høje stol væk og sætte sig ned i øjenhøjde med alle. Men det er også vigtigt, at man ikke slipper en masse selvstændige, altså nu lyder det, kan det være lidt folk skal selvfølgelig være selvstændige, men at alle de ting, der bliver implementeret i virksomheden, de faktisk er godkendt og planlagt. Sådan så det ikke bliver et anarki, men en styret forandring. Ja, jeg ved ikke, om der er nogen, der har nogle spørgsmål til det, jeg har sagt, eller til noget helt andet, eller om I synes, der er noget, der mangler i forhold til den information eller gennemgang, jeg har gået igennem med nu. Ja, der er Allan også med spørgsmål om, hvordan at dag 2 forløb, hvor virksomhedens værdier var i fokus. Den forløb i udgangspunktet lidt på samme måde som dag 1, hvor at alle dem, der var med, kunne sidde sådan alene og skrive ned de værdier, som de synes var vigtige for virksomheden, og som de ligesom, fordi værdierne var lidt glemt i forhold til, da virksomheden blev oprettet eller startet. Så der blev en masse forslag, som vi på samme måde også enten sorterede væk, fordi der var flere af forslagene, som var de samme, eller grupperet der, hvor de gav samme mening. Og der havde vi også 4 grupper, som sad og arbejdede med, hvordan de her værdier, som var blevet foreslået, kunne være gode at have som grundlæggende værdier for virksomheden. Og var for nogen, som ikke passede ind, og så var der en forskellig, som flyttede fra bordene hele tiden, sådan, så du hele tiden havde en dialog gående, og sådan, så alle var rundt til alle de forskellige emner, men ikke på samme tid, så man flyttede ikke hele bordet ad gangen, man flyttede en person ad gangen. Men vi arbejdede med det på samme måde, og vi havde der også ejeren af virksomheden med. Jeg må indrømme, at i Brunata, så kan jeg faktisk ikke huske, hvordan vi arbejdede med værdier, men det kan være, at jeg skal dykke lidt ned i det, men der blev arbejdet rigtig meget med værdier. Ja, der blev sat konkrete handlinger, eller i hvert fald beskrivelser, sådan som man fik implementeret. Undskyld, det var et spørgsmål, om der blev sat konkrete handlinger på hver værdi. Og det gjorde, at de blev beskrevet, sådan så at de havde en ordlyd, som var noget, man kunne arbejde ud fra. Det vil sige, at når vi havde en værdi i Brunata for eksempel, som var retfærdighed, og vi skulle levere et så retfærdigt varmefordelingsregnskab til vores kunder som muligt, sådan så de betalte for lige præcis den varme, de havde brugt, så var det nu går jeg lidt tilbage til Brunata, men det var lidt det samme, der skete i Alfa Elektronik, ud over at jeg dog ikke kan huske, hvad de endelige værdier blev. Men når man tager emnet i Brunata med retfærdighed, så var det noget, der gennemsyrede hele organisationen, og det blev der snakket rigtig meget om, fordi at den måler, som Brunata på det tidspunkt i hvert fald lavede, jeg tror, det er den samme, de bruger i dag, den havde en anden måde at måle på end alle de andre målere på markedet, og den var udviklet til at være ekstremt nøjagtig. Så målerne i sig selv var vigtigt grundlæggende for, at vi kunne lave nogle fordelingsregnskaber, som var rigtige. Og vores vores varmefordelingsregnskabssystem var også sat op på en måde, så man var helt sikker på, at alle tal kom korrekt ind. Og det var noget, som hele virksomheden arbejdede fælles om, at for at vi skulle kunne lave et korrekt varmefordelingsregnskab, som er meget retfærdigt, så er vi nødt til at gøre ting rigtigt hele vejen hen. Og på samme måde så prøvede vi på at arbejde med værdierne i Alfa Elektronik,
hvor vi havde workshop, hvor der blev sat af en hel dag til det, hvor der både der kom nogle konkrete både handlinger og beskrivelser ud af, hvad er det, de her værdier betyder for os. Og så blev der så med nogle af dem så selvfølgelig også arbejdet videre efterfølgende, fordi du ikke nødvendigvis skal komme i mål med alle forklaringer på samme tid. Og det er ganske interessant med værdier, som man arbejder med i virksomheder, for det kan ofte være tillid eller retfærdighed eller ligeværd, som det var de vigtigste værdier i Brunata. Og det er jo nogle bløde værdier, som kan være vanskelige at arbejde med. Så det er vigtigt, at alle forstår de her værdier på samme måde. Fordi man kan ofte synes, hvis man for eksempel som venner eller søskende er opdraget til retfærdighed, så kan det jo godt være forskellige forståelser af, hvad retfærdighed er privat eller blandt mennesker generelt. Men i en virksomhed, så er det selvfølgelig klart, at de værdier, man arbejder med, skal alle forstå på den samme måde, selvom man ikke nødvendigvis håndterer dem på samme måde, når man ikke er i virksomheden. Så jeg håber, det gav mening. Ellers så er jeg ved at være i mål, hvis der ikke er nogen, som har flere spørgsmål. Og I kan også, der vil blive sendt en mail ud efter den her workshop, hvor at I også er meget, meget velkomne til at skrive tilbage, både i forhold til, hvad I synes kunne være anderledes, eller emner, I synes, jeg skulle tage op, i forhold til måske andre ting, som er en del af en forandringsproces, eller hvordan man forandrer en virksomhed til at være mere professionel i forhold til, at man fokuserer på måden, man kommunikerer på, eller hvordan man forandrer bestyrelsen til at fungere som en aktiv bestyrelse i virksomheden, eller hvordan man arbejder sammen på ledelsesgruppe, eller arbejder sammen med kunderne, eller hvad som helst. I er velkommen til både at stille spørgsmål om hvad som helst, og I er velkommen til at foreslå emner. Så velkommen tilbage, og der vil komme et nyt webinar om en måneds tid. Emnet vil blive lagt ud på net, og I er som sagt velkommen til at foreslå, hvad I har lyst til at debattere. Så tak for i dag, og fortsat rigtig god uge.